Høls Rev. Den 16. november 2012. Vi er lige kommet. Vi skal i tøjet. Vi skal ud og dræbe nogle fisk. Masser af fisk. Masser af fisk. 5 fisk. Jeg skal skille på linsen. Det skal der. Vi kører i en sølvfarvet bil, lige for at lægge op til fiskeriet her. Men skillene har været så løs på den, de er raslet af. De rasler også af den sølvgrå chauffør. Knæk og bræk, Torben. Tak skal du have. Ja. Gør du det? Ja. Ja. Okay, jeg vidste ikke, at jeg skulle til filmfestival i Cannes. Jo. Her på Sydals. Hvem gemmer sig der? Det gør under en masse handsker og så videre. Det er ikke så tit, vi tager ud og fiske i næsten frostvær. Eller i frostvær. Men det er åbenbart sket her på Als. Det har vi jo ellers dårlige erfaringer med. Ja, og Bornholm. Ja. Minus 9. Det er det koldeste, jeg har på. Jeg anbefaler ikke til. Så er det jo næsten varmt nu. Det er jo faktisk nu, næsten lige før det er sommer. Vi fisker nede ved et gammelt udhavn nede i Havn. Og vi havde lidt gang i den i går. Men vi har ikke mærket noget i dag. Jeg har ikke. Jeg har heller ikke sørget. Nej, det har jeg ikke. Men vi satser på, at når den her film går over, så kan vi vende tilbage med skæld på lidt. Læk og bræk, Torben. Tak lige på. Det er vildt og blodet over vores blink i hvert fald. Jeg er lidt forsigtig. Så jeg havde jo så også en på den i går, en lille havørn. 35 cm eller 30 eller sådan noget i den ret. Den var der. Den var der. Så. Men nu skal den have en gobi, kan jeg se. Nu skal den have en gobi. Det er fynsk, det betyder en godbid. En gobi. En gobi? Ja. Det kan godt være, den skal have en gobi. Og den skal have sådan en her. Ja. Det bliver svært at modstå. Det her bum for havørt. Bum. Det er sønderjysk, og det betyder altså en gobi. Jamen, vi tænder igen, når du har fået den på land, Torben. Og den har da bit resolut, kan man sige. Så var det jo det rigtige blink, så. Vildt af det. Ja. Så, ud med dig. Farvel. Tillykke. Jamen, tak. Det kunne godt have været lidt større, jo. På blinket. Beviset. Det var det blink. Hvad laver vi her, Torben? Vi har været på skovtur. Vi har gået igennem noget ved nede i Sønderborg, i Sønderskov. Og vi har gået rigtig langt, så vi har været på en god skovtur. Og nu er vi havnet ved vand. Lige nu der sidder vi og snakker lidt om, hvor godt de
lavet den her Royal Classic. Og hvor mange havører vi skal fange derude. Det er jo sådan set det, vi laver her. Det er det. Hvad synes du, vi laver så? Jeg synes, at vi hygger os. Og så synes jeg, at vandet ser godt ud. Der er faktisk pålandsvind, men ikke mere end, at man sagtens skal fiske i det. Og der er et pænt gang i vandet, og det er sådan lige en anelse grumset. Hvilket gør jo, at man nemmere kan narre fisken. Så vi fristes, ja, til at sige, at det her er ideelle forhold. Ja. Selvom vi ikke fisker med flue. Det gør vi jo ikke. Og selvom vi ikke... og selvom vandet er syge meget. Ja. På trods af. Lad os nu se, om det kan lykkes at få den fisk på land alligevel her. Det ser godt ud i hvert fald. Det er lykkedes før. Ja. Og det vil ske igen.